telefon der beskriver virkeligheden. Selv den vildeste fiktion eller Hollywood-produktion vil kun fremstå som beskeden. Meget overvældende. Altså, ja. Man har lavet en her film, og man så lige pludselig så kommer man ud og så oplever den der massive interesse, der har været hele vejen rundt. Ja. Det er meget overvældende. Ja. Altså, vi ved ikke rigtig, hvilke ben vi skal stå på, og det er sådan lidt... I Holstebro, i Horsens, i Odense, Viborg, Middelfart, Esbjerg, og Skive, Aarhus, Herning, Jørring, Kolding, Aalborg, Svendborg og Vejle på sådan her. Nogen, der vil have en autograf. Har I været i træningslejr hele vejen op i den her uge, hvor du skulle hurtigt autografen? Ja, vi har siddet derhjemme. Det lærte vi blandt andet også hos Karl Marr. Fordi han sagde jo til mig, at det måtte ikke være med for løs håndled. Nej, det kunne være for feminin. Nej, det trækker. Det bliver trukket fra i på en. Ja, det går jo ikke. Jamen det er mere, jeg vil også lige lave lidt hjemmevideo og noget. Han har den største samling af billeder til jer to, så findes. Ej, var du hurtig så? Jeg er sprit hurtig. Jeg giver mig god tid. Det er hyggeligere på den måde. Robert kæler meget for sit ære. Ja, men resten det får lov til at flyde. Robobo. Må jeg ikke få dig til at skrive en personlig en, hvor der står til brandmand, når han skal komme? Værsgo. Fordi jeg skal vide, hvor min kæreste brandmand er, så det var lidt kultivt. Og skulle redde folk, så det var jo en stor ære at skulle reddes af ham. Hej. Godmorgen. Hej med jer. Anja og Victor er blevet lidt ældre. Vi har jo fået barn og blevet voksne og følsomme. Der skulle det hele jo køre som smurt, men det gør det jo selvfølgelig ikke, fordi Anja og Victor er jo nogle helt almindelige mennesker. Og nu har vi lige fået at vide, at I har en... Hvad er det nu, de har i Randers?
Var det regnskov? En lidt regnskov, ja. Yeah. Så den tror jeg, lige, vi vil tage ud og besøge, mens vi selv kigger på og svinger os lidt i lianerne. Ikke også, Bubber? Og vi skal trække lod om en middag på Jensens Bøfhus. Og Robert, vil du trække? Ja. Sådan der. Sofie Lassen Kalke. Ja! Yeah. Række 5. Side 13. Tillykke. Det var ret at slå med den ene hånd. Ja. Det er faktisk underligt, fordi at det er lige nok ligesom at gøre i filmen. Det er dejligt. Mærkeligt. Det var meget sjovt. Det var sejt. Det var rigtig sjovt. Det var helt vildt fedt. Du var sød. Det synes jeg. Er Anja lidt lækker? Ja. Kan du også få et kys på kinden? Sådan! Ja. Så hørte vi, at den kylde skønne Sofie Lassen Kalke på vej. Ja. Så tænkte vi, det skulle vi ikke kunne glemme. Hvem synes du skal passe på? Det skal de begge to sammen. Jeg har på en baby, okay. Og Victor skal være far. Du skal spænde med din hjemme og passe barnet. Hvad vil du så sige til hende? Jeg vil sige, nej, jeg kunne skøj. Okay. Larsen, hvad siger Larsen, Victor? For han er jo helt sikkert et geni på det her område med sine fire ekskoner, ikke? Nej, men du ved, at... Nej, Victor, det ved jeg faktisk ikke. Det eneste, jeg ved, det er, at du har knaldet rundt og været brandmand og haft det fedt, mens jeg har siddet i fire år og taget telefoner og tegnet og tegnet og håbet på, at der er nogen, der vil få øje på det. Åh, oh, det var god. Ja, helt vildt. Ja. Var det sejt, jeg spørger lige dig først, var det sejt, at Victor er blevet brandmand? Ja, det var helt vildt sejt. Kunne du godt tænke dig at være brandmand? Ja. Efter at have set den her film, måske? Ja. Det er 4, 6 år. 7 år. 7 år. Okay. Og jeg hedder Ebbe, og jeg er 9 år. Og I har været inde og se filmen nu? Ja. Og hvad synes I om filmen? Ja, jeg synes, den er rigtig god. Hvad synes du om, at Victor er blevet brandmand? Ja, det synes jeg. Det han ser flot ud, tror jeg. Jeg spurgte om det før, hvor mange film er der i Anja og Vita? Altså, det er det nummer 4. Hvor mange er der tilbage? 12. Nej, du bor en dosenmand, der bor. Ja, lige præcis. Du vil lave en dosenmand. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Vi plejer hjem sammen også. Ja, men jeg tror da, jeg skal have gang i en rollator eller noget, ikke? Og jeg ved ikke, om Anja hun skal sidde i en rullestol eller noget. Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Nu må vi se, altså. Det er virkelig sådan, at man fornemmer, hvordan gik den sidste. Hvad har folk lyst til? Er der en historie at fortælle? Altså, det er sådan... Det er meget mere sådan omgængeligt end bare sådan lige om. Skal vi ikke bare lige lave 27? Det kommer kun til, hvis vi kan finde et mønster, der passer ind i et giftemål, skal selvfølgelig være, eller hvad pokker man kan finde på, skal selvfølgelig være noget, du kan igen få publikum til at sige, okay, der har vi været, eller der er vi, eller der skal vi til at være. Hej. Hej. Jeg har 2 børn. Ja. Har du det? 2, ja. Der er 3. Du har lige glemt, hvor mange børn der. Var det svært at leve sig ind i rollen som mor? Nej, det synes jeg egentlig ikke. Altså, det var mere sådan måske praktiske ting, der var sådan lidt svære at skulle sådan manøvre rundt. Og samtidig have et barn, man var bange for at tabe og huske sine replikker. Og samtidig falde over en kommode og en stol og en maniak på armen og sådan noget. Altså, det fik man måske respekt for, ikke? Hvad kan I bedst lide ved Anja og Victor? Det er dagligt, jeg har faktisk en god hus. Åh, tak. Det var det, de aftalte. Jeg har snakket lidt med folk her, og det lyder som om, at den er gået rent. Jeg synes, at den er blevet god. Så okay. Tillykke med endnu en god film. Tak skal du have.